Askov Højskole lancerer nu AHA, som skal være skolens medie udadtil. Det er eleverne, der skriver artiklerne, og hjernerne bag hele projektet er de to nyansatte journalistlærer, Ole Andresen og Karin Hyllig. Askov Højskoleavis skal opfylde flere formål. For det første, så skal den være Askov Højskoles ansigt udadtil. Skolen har i det senere år ikke haft nogen elevavis, så det nye tiltag om en internetavis er faldet i god jord hos de unge journalistelever. Det var en overraskelse for os, at en skole med et journalistforløb, der har så godt et ry, ikke har et blad for eleverne, hvor de kan fortælle hinanden, hvad de egentlig oplever her, og hvorfor det er godt at lære de her ting på en højskole. De får journalistisk jord under neglene, de bliver mødt af krav om deadline, de bliver mødt af nogle forestillinger om, nogle forventninger om, at de rent faktisk overholder deadline, at de kan levere stoffet, som det var aftalt. På Askov Højskoleavis, der gør vi det. Der praktiserer vi